alle sammen. Så skal jeg prøve at undervise for første gang, da vores lame bliver syg, så herude på Sønderbygård. I de her dejlige lokaler. Det er virkelig en anbefaling værd at komme ud, når man engang kommer helt åben her. Nu er det så medlemstræf for Art Academy, og det bliver dejligt at se alle kursisterne igen. Nu er der jo bare tomt, og nu bliver sikkert fuldstændig summen af liv, når de møder ind. Endelig er vi startet op her på Sønderbygård igen, hvor vi må samles få med restriktionerne overholdt. Og vi har startet op med at tage både, og her har vi Lone, og Helle. Så det er så dejligt. Det summer af liv, og føler faktisk, har vi ikke en lille fest her? Det er godt. Kom ind her nu. Så er jeg gået til frokost, og det her Brita står, Bente, Vibeke, Gitte, Mette, Helle, Lone og Jonna. Og Vita. Og Lille. Det er Magnolia-flokken. Jeg vil slå din drøm slet mere igen, hvis det var mig. Ja. Jeg vil give dem lidt varme, og så vil jeg simpelthen knække nogle drømme. Hvis jeg kigger det derovre. Det er rigtig lækkert også der. Det er lidt varmt. Ja, lad det give lidt varmt. Måske vi er på tirsdag eller sådan. Jeg tror også, omkring tirsdag, så er det blevet varmt. Så er det vist. Men så har du også et problem med, at der er andre klokker. Der er sådan lidt.